Hvor du gjort det, Majse? Hun er derhjemme. Ja, er I uvenner? Nej, hun er bare lidt udmattet. Ovenpå en hård dags arbejde under hårdtøren. Du ser altså ud som en, der ikke har fået noget at spise, hva'? Altså, sørger Majse ikke for, at du får nogle regelmæssige måltider, hva'? Hvor jeg ikke får en skid at spise hele dagen. Hej. Åh, der er du. Jeg sætter dig ned. Hej, mor. Hvem mangler? Ja, det er... Hej, Karl Erik. Hej, Benedikte. Goddag. Hej. Hej, Hans Erik. Langt så sådan. Ja, hej. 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 Rebecca. Hej, og hyggeligt. Ja. Rebecca har jo boet 4 år i Schweiz, og hun arbejder i en investeringsbank. Jamen, jeg arbejder faktisk for det, der hedder Chase Manhattan. Okay. Hvad laver du? Det er sådan noget med investorer og hedge funds og sådan noget. Lyder det en lille smule kedeligt, eller? Nej. Og du er ikke blevet forlovet? Nej. Jeg har ikke rigtig været tid til. Til sådan noget. Alvorligt noget. Hvorfor flyttede du hjem? Jamen, tro det eller være, ikke? Men man kommer faktisk til at savne Danmark. Selv helt op. Ja. Jens Erik, han er jo heller ikke blevet gift. Ja, jeg kunne stå på din mor, du har åbnet sådan en fitnesscenter. Men det er da meget lækkert, hva'? Jo. Kan du ikke huske, du også dig, der lærte mig at stå på hovedet dengang? Jo, du blev faktisk ret god til det. Ja. Jeg brugte faktisk hele min barndom på at stå på hovedet, lige indtil min mor sagde, Rebecca, kan så lade være med det? Du spider alt dit hår væk. Men nu, hvor Rebecca er flyttet tilbage til Hellerup, så kan I to jo få meget glæde af hinanden. Vil det ikke være hyggeligt? Mor, hvad har du gang i? Hvad mener du? Har du virkelig stadigvæk så lidt tiltro til, at jeg kan styre mit eget liv? Altså, hvad er det dog, du taler om? Jeg taler om, at du arrangerer det her og inviterer Rebecca i det håb om, at hun måske kan se lidt potentiale i mig. Jens Erik. Mor, jeg kan ikke leve mit liv på din måde. Det kan jeg ikke, og det vil jeg ikke. Jeg tror faktisk heller ikke, det har gjort dig særlig lykkelig. Rebecca, jeg er ked af det her. Du er havnet midt i noget, der ikke har noget med dig at gøre. Jeg vil godt sige undskyld på min mors vegne. Jamen, hermed kan vi jo konkludere endnu en festlig aften i familien von Bigskød. Jeg tror også, jeg vil tage hjem og se lidt nyheder på tekst-tv. Godnat, far. Mami. Ja, jeg tror også, jeg vil til at smutte. Det var hyggeligt, Benedikte. Kan det ikke? Så kan vi jo også lige så godt tage hjem. Ja, jeg ved ikke, hvad du vil. Jeg bliver i hvert fald her og spiser færdig. Går du bare? Ja, men så... Velbekomme.